sweetest thing I have ever known. And to think that you are mine alone. There is no. Vokset op på kræk og hætter, kald mig fysikuter. Mixer godt om Ramsey, du ved hele hytten koger. Jeg er i dit kitchen, men din bitch er på min pæk. Den er varm, som du må hellere ned og slik. Jeg siger, at jeg har en bønner, som han trapper, den er varm. Stabber dig i maven, så den sidder i din tarm. Stabber dig i maven, så den sidder i din tarm. Tarm, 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 tarm. Jeg snakker med en tøst, tror jeg er billig. Dum, høj snap-score på 4 milli. Giv mig noget og tænd ilde. 2 kæder helt uden chili. Vokset op i Aalborg City. Kebab, helt uden chili. Luksusryg i milli. Bab, helt uden chili. Luksusryg i milli. Kom ind med dig. 100. Altså boys and girls, velkommen til Vildsborg. Vi skal på en 2-dages sheltertur. Lad os se, hvad det kan. Det skal vi satme ikke sige. Okay. Det sagde vi heller ikke. Det klipper vi fra. Det klipper vi okay. fra. Der er lidt tåget i dag, ja. Men fint vejr ellers. Fint vejr. 5 grader eller sådan noget i den stil. Ja. Men lad os komme afsted. Gang. Jeg flytter kraftigt ikke den stol. Der. Fandt den her fucking broke ass øks. Så jeg godt med en hånd. Kunne jeg ikke. Og sådan et lille stykke her. Det er fint, det er et stort stykke det der. Så har jeg lige dem her i stedet for. Flakker sådan her. Bum. Så stedet vi er i lige pt, det er et sted lige ude omkring Thisted af natur. Syd for Klitmøller er et naturområde. Vesterhavet ligger faktisk lige herude på den anden side. Ja, der er bare smuk og fredelig natur herude. Det bliver som gangshit nu. Vi tager sgu en tur ned til stranden. Ja. Og kigger hvad der sker dernede. Ja, så for lige at gemme vores ting væk. Vi gider sgu ikke at pakke hele lortet med ned til stranden, så lægger vi lige til side. Vi lægger det i en teltflag. Pakker sammen i en teltflag. Ja. Finder den sammen, så der ikke lige bliver vådt. Så lægger det lige ind i skoven. Hvis nu der kommer en eller anden tyv, havde du nuppet det, hvis du var kommet forbi? Det havde jeg sgu nok ikke. Jeg tror ikke, jeg kunne bære det hele, men det var bare en lille taske. Jeg lige havde kigget i den, og lige kigget, hvad der var. 100. Wow. Pas på, der er glat herude, mand. Ja, der er lidt glat. Vi skal 100% op på den klit der. Og på den store deroppe bagved? Ja. Det ser vildt nok ud her. Der er fandme toget. Okay. Vi lige med. Shit, drengene. Vi skal sgu op her. Så er man ligesom næsten på toppen. Så er man deroppe lige pludselig. Men vi skal højere op endnu. Så lad os lige. Den der. Fandme flot natur. Ja. Altid godt lige at få pulsen op lige hurtigt. Hvad siger du? Det er altid godt lige at få pulsen op. Ja. Skal vi bare se, hvem der først kommer op på den klit der, eller hvad? Nu eller hvad? Ja, nu. Wow! Oj!
du okay, eller hvad? Ja. Shit. Hvad skete der? Jeg prøvede at hive fat i dig. Nå. Karma's a bitch. Det tænkte jeg også, jeg ville gøre helt dernede. Jeg tænkte, okay, han kommer først til at hive fat i ham sidst. Og vælter ham. Ay, dukkebrænder, og vi kører de høje frekvenser. Natten den er lang, hvor man har måske tendenser. Rigtig flot bartender, billig her og venter. For vi har nogle møs, hvor de kommer selv og henter. For det er bare mig og mine agenter. Kurser stiger på center. Spiller som vi forventer. Ikke som de andre, men nogle helt andre tangenter. Ay, okay, ser, mixer op og med en downer. Jeg kan ikke bakke mig selv, viben den er lagt. Og I ved vi skal på hotel, blander kemikalier. Koppen den er fyldt med rum, hurtig tur ind til byen. Overhaling uden om vi kører det som vi gør det. Du kan ikke lade mig noget, gade pænt for barns ben. Og vi kender sproget, hvor man han har lagt en. Kan ikke blive misforstået, den er klar sten. Og nu er din tidlig gået. Og nu er din tidlig gået. Landspejpøls, en delikatesse. Den bedste. Castello, det kan sgu noget. Ej. Ordentlige skiver til holdet her, hva'? Ja, tak. Du bare ved om. Det skal holdet bare bede om. Det var måske ikke lige den største der, men altså... Der er en mere på. Kan den have en mere, den der? Ja, tak. Så er der kraftet med håndmad til holdet. Ja, tak. Spændende. Fuck, det er røv. W's. Ja, kæmpe W. Jeg skulle lige over og kigge på toiletfaciliteterne her. Jeg må sige, det er altid godt, der er noget, man kan sidde på der. Det er fint. Jeg hellere sidde og skide der, end at sidde og skide der. Så det kører vi med. To skridt tilbage, 4 til siden. Klog man sagde, det bliver bedre med tiden, ja. Ja, håber det holder, ay. 2 skridt tilbage, 4 til siden. Klog man sagde, det bliver bedre med tiden, ja. Ja, håber det kommer en dag. Vender det nu, ja, lander vi nu. Fortæl mig, at alt det nok skal gå. Vender det nu, lander vi nu. Fortæl mig, det hele nok skal gå. To skridt tilbage, 4 til siden. Nå guys, det skulle ved at blive aften nu. Solen er så småt gået ned, og jeg synes lige, jeg vil vise jer vores shelter her, hvor hyggeligt det er blevet. Ellers har vi jo de her fældseng her. Og så er vi småt i gang med oksekød her. Vi skal have noget Indian rice. Der bord her lavede vi tidligere. Med noget ræb og sådan lidt forskelligt. Jeg synes, jeg er sulten. Sulten? Det er det, jeg synes om det. Ja, jeg skal også ved at blive lidt småsulten. Skal vi bare have noget tartar her? Det tror jeg sgu ikke. Kold vand. Frisk som en flod. Ret som en scene. Løber i gården. Det er liv under skæn. Flyder som tiden. Står altid klar. Ingen kan stoppe. Det naturlige svar. Kold vand. Hold stand, føl så ren. Løber gennem dagen hele dagen. Løber i solen. Tis skinner som guld. Rammer min krop, og jeg bliver fyldt op. Rammer min krop, og jeg bliver fyldt op. Fucking episch. Dat ga ik er echt op kopen. Hoeveel liter stond er? 3 liter. Fucking veel. Voor bier of voor dit? Wijn. Maar ik kan ook voor bier. Multifunctioneel. Ik ben er wel bereid voor om 30 euro per liter weg te gaan. Dat is best. Det er bare stor, føler sjælen bliver let nu. Kold vand, hold stand, føl så ren. Løber gennem dagen hele dagen. Lover i solen, det skinner
hoved, og jeg bliver ret fuld. Og jeg bliver ret fuld. Salt i mit blod, jeg er skåret af sten. Smag på mit liv, det er ikke bitter, men ren. Gaderne tør, men det drysser mit spor. Hårde krystaller, det svider som sår. Saltvand, skarp kant, intet foregår. Krystalsteg i luften, den rammer mit sår. Bitter på tungen, men stærk i mit hår. Vejen er ro, hvor stav står med bro. Springer i jorden, hvor intet kan gro. Saltet, det svider, det gør mig kun god. Giver dem smag, spytter det ud. Det bliver kun ren og skær i hud. Saltvand, skarp kant, intet foregår. Krystalsteg i luften, den rammer mit sår. Bitter på tungen, men stærk i mit hår. Vejen er ro, og står som et bro. Jorden er sol, og mit salt holder sand. Hælder det ud i storms brand. Livet er bars, men det smager på sand. Kan ikke forsvinde, hvor saltet er mand. For saltet er mand. For saltet er mand. Kold vand, hold stand, føl så ren. Løber gennem den hele dagen. Kold vand. Saltvand, skarp kant, intet foregår. Krystalsteg i luften, den rammer mit sår. Bitter på tungen, men stærk i mit hår. Vejen er ål og stor som et bro. Bitter på tungen, men stærk i mit hår. Hvad hedder drengene? Never felt this way before. Didn't know my heart could fall so deep it dives into places that I've never known. Easy, my heart is just scared of itself. Hard to talk it into sense. But you make me feel something I never felt. Like I don't need something else. It's like my mind knows that. This chemistry feeling, this chemistry feeling. And no, can feel like that. It's like time shows that. This energy's given, this chemistry feeling. And no, can feel like that. Lost every doubt in my head. Like you seem to have that effect. Walls that I built fall so deep down into the unknown. Easy, my heart, it just hangs by a thread. Hard to talk it into sense. But you make me want to fall deep into it. Like I don't need someone else. It's like my mind knows that. Ja, sådan sgu. Der er en flot fiesta. This chemistry feeling, this chemistry feeling. That no, can feel like that. Tak. It's like time shows that. This energy's given, this chemistry feeling. That no, can feel like that. It's like my mind knows that. This chemistry feeling, this chemistry feeling. That no, can feel like that. It's like time shows that. This energy's given, this chemistry feeling. That no, can feel like that. Så er vi sgu ankommet, Sammy. Nyt spot. Nyt spot, ja. Det andet, det var andet sgu spot. ikke optimalt. Nej, lad os lige prøve at gå ud og kigge her. Jeg har ikke været ude og kigge endnu. Lad os se. Jeg tror sgu også, det bliver svært at fiske her. For sat. Bab, helt uden chili. Luksusryg i milli. Den hurtigste bane ligger en plan. Få mig selv, så begynder at træne. Redder dagen, så pit up pain. Ny besked, rummer med Mike Kane. Kender du man, skifter mit lane. Trusserne ass, spiser vi kane. Kender du smagen, tur til Skagen. Jord på skrød på samme dagen. Den hurtigste bane
Ligger en plan, få mig selv, så begynder at træne. Redder dagen, så pitter pain. Ny besked, hummer med Mike Kane. Kender du main, skifter mit lane. Trusserne ass, spiser vi kane. Kender du smagen, tur til Skagen, jo. Snakker med en tyst, tror jeg er billig. Dum, høj, snap, score på 4 milli. Giv mig noget og tænd ild. 2 kæder helt uden chili. Vokset op i Aalborg City. Kebab, helt uden chili. Luksusryg, Emil. Bab, helt uden chili. Luksusryg, Emil. Jeg har ikke noget nummer der. Satans. Der er lige så højt til loftet derinde. Men der er åbningsdør her. Skal vi tage tilbage til den anden? Alt for mange ting, alt for meget sex, alt for meget vin og beskeder til X. Alt for meget hvidt, for hemmeligt nummer, det samme som sidst, ny mængde nye runder. Bagerst i bussen og alt for meget røg, så jeg lukker mine øjne. Men vi har ikke fået nok. Tænder min tur, så sender mi gætters for fylde de flaskerne op. Dem der på bordet, for dem de nogle bellers. Nu rammer den godt, en shorty petit. Du kender min smag i din krop, er du gal? Hun er flot, hun er blig, for en nigger til at sige. Hvad skal jeg sige? Shit man er varm og shit man er klar. Shit man er larm, jeg glemmer mit navn. Sort som en ravn, hvid som en due. Sætter dem sammen, der har du mit navn. En hurtig isu, følget af bloom. Blandet i tube med nogle piller og booze. Flyver som fugl, jeg lander lige nu. Lander i Cuba, så videre på vroom. Lader som om, at de ved, hvor jeg er fra. Lader som om, at de kender min far. Lader som om, at jeg ikke vil komme og tømme deres lomme. Jeg ved, hvad de har. Spiller spillet, vælg en faglig som Uno. Du ved det, Samuel og Iso, you know. Du skal ikke prøve at ringe til min dudo. Kender ikke dig, fuck. Hvem er du, ho? Vil du sætte crack til en fin, eller hjælpe dem med at finde en sti? Ingen del, du tæller dine penge, mens du fodrer dem med amfetamin. Jeg ser, at du kigger lurer min stil. Jeg ved, du DM'er min pige. Hvad kan jeg sige? Jeg ved det ikke, bro. Ny jeg, samme cut, samme holdning ind. Jeg står oprejst med panden op, I andre kigger ned. Jeg burde midt i til at fortrænge barndom. Du skal spise pænt, holder kniven forkert. Slap af, du er ikke min far. Snakkede med min mor, og hun sagde, Mads, du er god som du er. Gør, hvad din formodninger nu siger, du skal gøre. Aldrig brugt hovedet, altid brugt maven. Hvis jeg skulle tænke, hvad jeg synes, hvad jeg ytrer, hvad min holdning. Tænker alting igennem så ofte, at jeg glemmer mig selv. Jeg går tilpas, men det kunne blive bedre. Brug for kontanter. De skal være sort lidt ligesom en panter. Har flere telte fyldt op med planter. Bøster om lidt klar til du planter. Løfter alle op som en fucking elevator. Lige kommet hjem fra rundtur om ekvator. Top designet lavet alligator. Gator. Vokset op på kræk og hætter, kald mig fysik tutor. Mixer Gordon Ramsay, du ved hele hytten koger. Jeg er i dit kitchen, men din bitch er på min pæk. Bendo, den er varm, som du må hellere ned og slik. Jeg siger, Abba har en bønner, som han trapper, den er varm. Stabber dig i maven, så den sidder i din tarm. Stabber dig i maven, så den sidder i din tarm. Tarm. Mig, jeg klipper marken, kald mig for Saharken. Samler alle drengene, du ved, vi tager til parken. 11 mands, de står klar på mit hold. Tæsker alle hooligans, vi går ind for vold. Mød mig ude i skoven, langt væk fra loven. Ikke tid til benbøn, ingen hjælp fra oven. Vokset op på kræk og hætter, kald mig fysik tutor. Mixer Gordon Ramsay, du ved hele hytten koger. Jeg er i dit kitchen, men din bitch er på min pæk. Bendo, den er varm, som du må hellere ned og slik. Jeg siger, Abba har en bønner, som han trapper, den er varm. Stabber dig i maven, så den sidder i din tarm. Stabber dig i maven, så den sidder i din tarm. Tarm.